Jeg vil nu vise dig, hvordan du laver indstillinger for dagsvisningen i kalenderen. Der er to typer dagsvisning. Den ene er en listevisning, og den anden er en tidslinjevisning. Det du ser her, det er en tidslinjevisning. Først så skal du ind i indstillinger. Det gør du ved at klikke koden 1, 2, 3. Herefter klikker du på indstillinger. Indstilling for dag, uge og måned. Og til sidst for dag. Her har du mulighed for at lave indstillinger for listevisning eller for en tidslinje. Jeg vil nu gennemgå indstillingerne for listevisningen. For at vælge listevisning klikker du på Vis liste. Denne visning er god for brugere, der har behov for en dagsvisning, som minder mest om den, som du eller dine kollegaer anvender, med brikker, hvor der er billeder eller foto, og som vi sætter op på et velcrobånd. Tryk på Ændre for at tilpasse opsætningen af listevisning. Nu har du tre muligheder. Naviger. Du sætter et flueben ved Naviger, hvis du ønsker, at der skal være navigationspile i toppen af startsiden. Det giver dig mulighed for at bladre frem eller tilbage i kalenderen. Husk. Du sætter et flueben ved Husk, hvis du ønsker at lægge særlige billeder ind af en aktivitet i et felt oppe i toppen af startsiden. Det kan f.eks. være et billede af en særlig begivenhed eller en bestemt mærkedag. Tidligere aktivitet. Du sætter et flueben ved tidligere aktivitet, hvis du ønsker, at brugeren skal kunne se tidligere aktiviteter i kalenderen. De tidligere aktiviteter de vil være markeret med en grå farve, og de vil være krydset over, så man kan se, at aktiviteten er afsluttet. Når du har valgt de funktioner, der skal være slået til, så klikker du på OK, og du kommer nu tilbage til dagsvisning. Hernede der kan du se en forhåndsvisning af de indstillinger. Hvis du klikker på billedet, kan du nu se, at navigationspinen er blevet slået til. Huskefeltet, hvor du kan lægge et billede ind af en særlig aktivitet eller en begivenhed, er også blevet slået til. Og her er der en tidligere aktivitet, som er blevet afsluttet, og det kan nu ses ved, at der er markeret med en grå farve, og der er et kryds ind over aktiviteten. Hvis du er tilfreds med dine indstillinger, så klikker du på OK, og derefter vil du vende tilbage til starttiden. Det vælger jeg ikke at gøre, fordi jeg vil nu gennemgå indstillingerne for tidslinje. For at vælge tidslinje, klikker du på Vis tidslinje. Denne visning er god for brugere, der har behov for en visuel tidslinje, der kan understøtte forståelsen af tid. For eksempel, hvor lang tid er der til en aktivitet begynder, eller hvor længe var en aktivitet. Klik på Ændre for at tilpasse tidslinjevisningen. Du får nu 8 muligheder. Naviger, Husk og tidligere aktiviteter er de samme funktioner, som jeg gennemgik under listevisningen. En ny funktion er Zoom. Du sætter et flueben ved Zoom, hvis du ønsker at kunne forstørre en del af skærmbilledet. Hvis du slår Zoom til, så kommer der et ikon med et forstørrelsesglas i bunden af startsiden. Et lyspunkt. Du sætter et flueben ved et lyspunkt, hvis du ønsker, at den aktuelle tid skal være markeret med et enkelt lyspunkt. Det vil altså sige, at hvis tiden nu er 10:30, så vil der ude på tidslinjen være et lyspunkt ud for tiden 10:30. Hvis du ikke slår denne funktion til, så vil der være røde lysprikker om dagen eller blå lysprikker om dagen fra den aktuelle tid og frem efter. Varighed. Du sætter et flueben ved varighed, hvis du ønsker at kunne vise længden af en aktivitet. Så vil du kunne se en grå kasse om de lysprikker, der er i det pågældende tidsrum for aktiviteten. Person og sted. Du sætter et flueben ved personsted, hvis du ønsker at kunne lægge en person eller et sted ind i kalenderen i forbindelse med en aktivitet. Med personsted kan du angive, hvor eller med hvilke personer en aktivitet foregår. Billedet af personen eller stedet vises på venstre side af tidslinjen. Til sidst er der tidsinterval.
Her har du mulighed for at lave tre forskellige indstillinger. 4 timer, det er det korteste tidsinterval. Det kan anvendes i forhold til brugere, der ikke kan overskue længere tidsperioder. Ellers kan du vælge 6 timer, og til sidst kan du vælge døgnrytmen. Hvis du vælger døgnrytmen, så bliver tidsintervallet ude på startsiden vist i de intervaller, som du har opdelt døgnet efter, da du var inde under generelle indstillinger. Jeg vælger nu 4 timer som mit tidsinterval og klikker OK. Og OK igen. Og nu kommer jeg tilbage til dagsvisning, hvor jeg kan gå ind og se min forhåndsvisning. Ligesom i listevisningen kan jeg nu se, at min navigationspil er blevet slået til, mit huskefelt er blevet slået til, og tidligere aktiviteter er markeret med en grå farve med et kryds henover. Zoom-funktionen kan jeg se nede i bunden med et forstørrelsesglas, og tiden er angivet med et lyspunkt. Klokken den er næsten 10:30, og derfor er det den aktuelle tid, der er blevet markeret. Hvis jeg ikke havde valgt denne funktion, så ville den øvrige tid hernede af være markeret med rød. Personens sted fik jeg slået til inde i indstillinger, men jeg har ikke fået lagt en person eller et sted ind. Men hvis jeg gjorde det nu, så ville der komme en kasse herude til venstre, hvor personen eller stedet ville være angivet i forbindelse med den aktivitet, hvor jeg lægger det ind. Og tidsintervallet, det satte jeg til 4 timer. Når jeg skal vælge, om jeg vil bruge en tidslinje eller en listevisning, så skal jeg overveje, hvad det er for en bruger, der skal bruge MimoActive, og jeg skal tænke på hans eller hendes behov. Når jeg har besluttet mig for mine indstillinger, så klikker jeg på OK, og jeg klikker på OK igen, og på OK en sidste gang. Og herefter vil mine indstillinger blive gemt, og jeg vil komme tilbage til min startside.